Sådan varmer en national skal op. Lige til han tager hatten af, så stikker de af. Der kommer nye sange på gaden på mandag, men han spiller dem allerede live på turnéen. Duften er gået af gode gamle Danevang, hedder det hos Skavflaben, der også synger om et demokrati, der for længst er færdigt og forbi. Jamen altså, hvis du nu tager de partier, der er i Folketinget, ikke? De går ind for EU alle sammen, de går ind for rygeforbud alle sammen, ikke? Og der er ikke de nævneværdige protester mod krigen i Afghanistan. Jeg stemmer blankt, altså, så har jeg været hen og stemme. Det skal jeg jo, det er min borgerpligt. Og Larsen har en holdning til næsten alt. Danske soldater er afghan? Ja, besættelsestropper. Det fylder mig med skam. Christiania? Let it be. Det danske monarki? Let it be. Kim Larsen har ellers for nylig taget turen fra Østergasværk og Rabalderstræde helt til dronningens fødselsdag. Når sådan en dame hun fylder 70, og hun har opført sig pænt og været samlingspunkt for landet, ikke? I hvert fald i lang tid, ikke? Så synes jeg, man skulle være uforskammet, hvis man sagde nej. Det vil jeg ikke være bekendt. Ridderkors. Ordner hænger man på idioter. Rygeforbud. Idiotisk. Sofavælger. Det bryder jeg mig ikke om, men at stemme blankt, så skal man hen og stemme. Det synes jeg er helt i orden. Gammel og reaktionær? Altså, gammel, det siger man noget, men reaktionær. Det siger mig ikke noget. Ikke i mit tilfælde i hvert fald.